Der er nogen, der synes teksten skulle være: du hjemmesværer helt brændt af. Men det er ikke fair, så i stedet får du her en tekst, du nok langt bedre kan tage. Kirk, du sad der helt alene, mens vi var til fest med Klam og Mele. Men tro os, når vi siger, du gik slet ikke glip af noget, for du er den eneste, der ikke fnat har fået. Der skete så meget siden da, og du hænger stadig i, og skifter venner ud konstant, men det er okay. For på bunden er du god nok, der er bare lidt langt derned. Men hold ud, spyt ud og hold ved. Kirk, du sad der helt alene, mens vi var til fest med Klam og Mele. Men tro os, når vi ser, du gik slet ikke glip af noget, for du er den eneste, der ikke fnat har fået. Og din flotte politiske karriere, den er næsten større end Søsbjerg. Det er kun spørgsmål om tid, før det ender med, at du sidder på magten, så det hele fucking vender. Kirk, du sad der helt alene, mens vi var til fest med Klam og Mele. Men tro os, når vi siger, du gik slet ikke glip af noget, for du er den eneste, der ikke fnat har fået. For Kirk, han er sandhedens kriger. Det er i hvert fald næsten selv det, han siger. Og i navnet er der slet ikke hans stil. Han vil hellere klare TikTok-drama med et smil. For Kirk, han er sandhedens kriger. Det er i hvert fald næsten selv det, han siger. Og i navnet er der slet ikke hans stil. Han vil hellere klare TikTok-drama med et smil.